else. Jeg har fået min egen telefonservice. Det har jeg prøvet. Det er eddermame, du. Det er eddermame. Ja, jeg kan bare ringe op og betjene mig selv. Ja, det er bare ærgerligt. Det er så dyrt. Dyrt? Min er sgu da gratis. Gratis? Skal der have bank? Med Danske Privat kan de uden gebyr ringe til telefonservice og bruge deres konti alle ugens dage fra tidlig morgen til sen aften. Åh, du kan tro, jeg har savnet dig i Paris, hvis det ikke var for alle de onde og skønne franskmænd. Åh, se, hvor jeg har brugt penge. Hvad siger du for eksempel til den her kreation? Ah! Hvor har du købt din? I Ops. Var den dyr? Dyr? Ops. Hvor i alverden finder du det billigere? Mon disque dur est plein. Oh, il faut que j'archive 500 mégas ou je suis fichu. Oh, ça c'est embêtant. J'ai entendu dire qu'ils travaillaient sur un nouveau procédé laser pour stocker de l'information. Le laser? Qui fait ça? Bah, IBM. Oui, IBM. Ils disent même qu'on pourra stocker 10 fois plus de données. Oh, c'est incroyable. Panodil Hot lindrer smerter og letter feber, når du plages af influenza og forkølelse. Med opfriskende mentol og kraftig solbærsmag. Fås på apoteket uden recept. Ny Panodil Hot lindrer smerter og letter feber ved influenza og forkølelse. You ain't nothing but a hound dog. Elvis Presley. The Essential Collection. 28 er hans allerstørste hits. For første gang samlet på et album. En hver bør eje mindst et Elvis-album. Elvis. The Essential Collection. Tre års intensive undersøgelser viser, at den nye Colgate Xylitol giver ned til uset beskyttelse mod huller. Fordi xylitol neutraliserer skadelige syrer, og kombineret med fluoren giver dobbelt beskyttelse af tandemaljen. Smagen er et kapitel for sig. Det vil vi nu demonstrere. Ny Colgate Xylitol. Nul huller, masser af frisk smag. Forget your first dime. Jensen er en helt almindelig dansker, der godt kan lide sovs. Tyk brun sovs, som Jensens mor, fru Jensen, laver den. Jensen ved godt, at man skal holde igen. Men der er noget, Jensen har fået galt i halsen. Jensen sparer på kartoflerne i stedet for at lette sovsen. Og det er synd for Hansen, som bor lige nedenunder Jensen. Vil du fryde kartoflen, henrykke risen og glæde pastaen, så let sovsen, Jensen. Få opskriftsbogen gratis, der hvor du handler. Gindberg, det er hotellets fremtid, det gælder. På tirsdag tjekker Ole Andreasen ind. Nej, det er ham fra bryggerierne. Nej, ham den anden. Ham, der har været direktør for DSB og for Byggeriets Realkreditforening, men så var det, der skete noget mellem ham og Kirsten Jakobsen. I myggen, så skal de da have et dobbeltvers. Gindberg. Nu er han blevet direktør for Dansk Folkeferie. Han kommer for at tjekke vores hotel ud. Nu fint. På tirsdag kommer Hanne Larsen fra Cirkus Hjælpeløs også at jonglere. Det er da lige noget for Dansk Folkeferie. Cirkus Hjælpeløs? Okay, all right. Okay, so he has armor on you. So what, right?